Jeg er lige kommet op af vandet, og så bliver jeg lige inspireret til at lave den her video til jer. Jeg vil bare sige, at jeg kan på det varmeste anbefale, at begynde at bade hele året rundt. Jeg skriver om det i min blog, og jeg stor elsker det. Det er en af de ritualer, som jeg virkelig sætter pris på, og som jeg ser som total egenomsorg for mig. Det var bare det, jeg ville sige. Lige nu danser endorfinerne. Det er den vildeste lykkefølelse, når jeg har været i det her vand. Ja, jeg glæder mig til at høre jeres responser på min blog. Glæder mig til, at I skal læse den. Og skriv og stil gerne spørgsmål. Jeg svarer meget gerne. Hej hej, og rigtig glædelig jul.